Så. Hej. Jeg er Jacob. Svend. Tak. Jeg skulle så med. Ja. Så hvorfor er du kommet her i dag? Jamen, jeg fik for en 3 års tid siden konstateret for højt blodtryk. Ja. Og så har jeg fået noget medicin, jeg skulle tage hver dag, det har jeg gjort, og nu kom jeg ind for at lige få tjekket, om det var faldet. Godt. Jamen, så lad os måle dit blodtryk. Ja. Det synes jeg, du skal. Så, det jeg gør nu, det er, at først så sætter jeg manchetten her på din arm. Og du skal have din arm hvilende hen ad bordet i en position omkring hjertet. Og ledningen her, den skal så ligge langs ned ad din blodovergarn. Den skal lige sidde 2 cm over din albue. Godt. Sådan. Og du må ikke tale under blodtryksmålingen. Den starter nu. Og så vil der være en lille ballon, der puster sig op, så det kan godt knibe lidt i armen. Godt. Jamen, dit blodtryk, det er 105 over 77, og det ser rigtig godt ud. Så jeg ser ingen grund til at ændre på din nuværende medicin. Nej. Det ser rigtig godt ud. Godt. Så. Det er jeg glad for. Ja. Godt. Tak for det. Så. Hej hej. Hej hej.